Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til Klubhuset, som vi igen i dag optager her i Hall of Carlsberg inde i parken. I dag med et særligt fokus på nogle af de store talenter, vi er på vej op mod førsteholdet fra FCK Talent. Og også med lidt fokus på en kommende dokumentarserie, som vi er på vej med sammen med Christoffer Klus, som vi også har besøg af i dag. Det skal vi komme ind på meget mere lige om lidt. Jeg skal lige starte med at præsentere vores gæster til dem, der ikke ved, hvem du er, Julius Langkilde fra Christoffer Klus, der har været med i det her projekt omkring en dokumentarserie med Mohamed Darami. Også velkommen til dig, Mohamed. Den første, der har fået lov at være i Klubhuset to gange. Det er specielt, så. Så er det specielt. Det er et kæmpe succes. Velkommen til jer begge to. Tak, fordi I havde tid til at kigge ind til en lille snak om den her kommende serie, som vi har vist traileren til i dag. I Danmark er jeg født. Julius, inden vi lige ser et klip fra den her dokumentarserie, kan du så ikke fortælle, hvad det var, der tiltalte jer ved at være interesseret i et samarbejde omkring sådan et projekt? Jo, selvfølgelig. Og det var jo, at vi indgik i samarbejde med FCK og blev præsenteret for ideen om at lave den her dokumentarserie med Mo. Og vi synes simpelthen, at det var en unik historie, som vi rigtig gerne ville støtte op omkring, og derfor ville vi rigtig gerne være en del af det. Og Mo, dem der ser den her serie, de vil jo kunne se, at det er noget, der har stået på i relativt lang tid, ja. Faktisk i halvanden år jo næsten, ja. hvor vi jo har fulgt der rundt omkring. Hvordan er det nu som at være tæt på, at nu kan alle se det? Glæder du dig? Ja, jeg glæder mig rigtig meget. Det er jo stået på længe, som du siger. Det har været langt halvanden år, så jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget. Og vi har som sagt også vist traileren, og lad os lige se den igen, inden vi taler videre om den her serie. I kan lige prøve at se en smagsprøve på den her. I Danmark er jeg født, jeg har her hjemme. Så længe man ikke er dansk statsborger, så er man jo ikke dansker. Det er jo alle strømmer at spille for deres eget land, jo. Til Carlo Holse på tværs til Darami, og så får han scoret i sin debut. I starten, da jeg skulle træne med dem, selvfølgelig, så var jeg nervøs. Jeg var ung, ny. Folk, de kender mig ikke sådan rigtigt. Her har man at gøre med en spiller, som har et ekstraordinært stort potentiale. Han glemmer ikke, hvor han kommer fra. Og så har han det her store hjerte. Selvom man var til den der fodbold, han hjælper os derhjemme og passer barn, hvis jeg skal på arbejde. Han er jo helt klart blevet måske for voksen for hurtigt. Jeg er jo født her og opvokset her, så jeg kunne ikke se, hvorfor jeg ikke skulle være dansk. Jeg ringer igen, så hun fortæller mig, at jeg tror, han kommer ikke med. Han skal selv syge. Det var den der følelse af uretfærdighed på mor og hans families vegne. Det er jo klart. Når man har en stor drøm om at blive dansk statsborger. Man føler sig dansk, man er født og opvokset i landet. Når man ser ens kammerater tager afsted med landshold, så er der selvfølgelig noget, som let kan snige sig ind under huden på en. Jo. Giv en stor hånd til Mohamed Darami! Det er lidt noget andet, når man ikke går i skole. Det med at kunne repræsentere det danske landshold, det betyder sindssygt meget for ham. Han er på vej. Det udfylder en drøm. Ja. Du er yngre og mere frisk end mig, så hvis du kunne gøre det bedre end mig. Når du er over 18, så kan du ikke være med som biperson på en af dine forældres ansøgning. Så skal jeg jo selv gennemgå testen og vente i længere tid. Ja, så man kan se altså en film, der tager en med vidt omkring i dit liv, Mohamed. Og Julius, det er jo en historie både om en ung mand og en talentfuld fodboldspiller på en gang, der arbejder på at blive dansk statsborger, samtidig med at han kæmper for at få sit gennembrud som fodboldspiller på en gang. Hvorfor er det en interessant historie for jer at se at være med i? Jeg tror, udover det, at Mos fortælling virkelig er spændende, så synes jeg også, at der er mange ligheder mellem sport og forretning. Nogle gange der spiller man offensivt og skal erhverve nye kunder. Nogle gange defensivt og bliver med ens base. Og så er der også en masse konkurrence. Vi skal jo også forblive de bedste i det, vi laver. Så på den måde, der synes vi også, at det er fantastisk at bruge de her unikke fortællinger, særligt igennem sport, til at fortælle vores egen historie. Og Mo, som jo man også kan se på billederne, så er din familie med. Man kommer meget tæt på dit liv i virkeligheden, ja. Også privat, ikke bare som fodboldspiller. Hvordan har det været at lukke kameraer ind så tæt på dit privatliv? Det har været noget helt anderledes. Det er jo ikke noget, man har været vant til, i specielt sådan en ung alder, så det har været virkelig specielt for mig, og det er i hvert fald noget, jeg ser rigtig frem til. Du glæder dig til at se det? Ja, det gør jeg. Julius, som partner herinde i FC København, så er I jo også med her på en anden måde, end ved at have et skilt nede på stadion, som mange jo måske forbinder med sådan et klassisk sponsorat.
Hvad betyder det for jer at være med som afsender af det her? Jamen, jeg er enig i, at det er på en anden måde end et almindeligt banner for os. Der handler det om, at vi gerne vil lave noget sjovt sammen med jer. Og jeg tror også, at hvis man laver nogle ting, som er lidt anderledes, at man er i stand til at sætte et ansigt på sig selv over for fansene, som jo også er dem, vi rigtig gerne vil kommunikere med i sådan et her samarbejde. Mm. Og Mo, som nævnt, så handler serien jo om andet end fodbold. Mange kender dig jo som fodboldspiller, ja. Og ser dig dernede på banen. Det handler også lidt om din og din families jagt på at få det her statsborgerskab, det at passe. Det kan jo godt afsløre, det lykkes, gudskelov jo. Men hvorfor har det været så vigtigt for dig, hvilke farve pas du havde? Også fordi, at jeg er jo opvokset her, som jeg har sagt, og jeg er født her, og det er sådan mit land jo. Det er jo her, jeg er fra, og det er jo gerne det her landshold, jeg gerne vil spille for. Og noget, jeg har drømt om, siden jeg var lille, og kunne se i TV'et, hvordan det er, og sådan være med på deres side. Så det er noget rigtig stort i hvert fald. Og Julius, hvorfor har det betydning for jer, at det handler om mere end fodbold i den her fortælling? Jamen, jeg tror for os, der er det bare et element af at kunne være en del af en fortælling, der er positiv, og virkelig kunne støtte op omkring en fortælling som Mos, at det er noget, vi rigtig gerne vil. Og der tror jeg også igen, det her med at nå ind til fansene og give dem en følelse af, at man også er med til at bakke op omkring den fortælling, at det også er noget, der resonerer godt med dem. Mo, hvordan har det været at have kameraer efter så langt? Du var lidt inde på det før, men nu står vi så endelig med resultatet. Hvordan ser du tilbage på det her forløb? Det var meget specielt i starten. Det var lidt mærkeligt, at kameraet var med overalt, fra det hjemme af, der jeg skal op til toget, og alle kigger på en, og i klubben, selvom de lavede lidt sjov med det, det var stadig lidt mærkeligt, i hvert fald når man var sådan ny i det. Så det var rigtig mærkeligt i starten, men som man vender sig til det, og så bliver det mere normalt, jo længere tid det fortsætter. Og Julius, nu er det jo så om en uge, den har premiere første afsnit, og så ved du har selvfølgelig fået lov at kigge lidt. Hvad glæder du dig mest til, at folk får at se? Jamen, jeg synes, det er enormt spændende at se, hvordan Mos udvikling er over halvandet år. Altså, det er jo en lang tidsramme, også når man er i den alder. Og der synes jeg bare, det er sjovt at følge med i fra start til slut. Og så synes jeg også, det er sjovt i de afsnit, vi selv får lov at være en smule med. Og Julie, vi siger tusind tak, fordi du havde tid til at kigge ind. Mo, du bliver lige hængende lidt endnu. Yes. Og inden vi sender dig, så lad os lige tage et klip mere fra første afsnit af den her serie, som I altså kan se fra næste uge på vores platform. I starten, altså, da jeg skulle træne med dem, selvfølgelig, så var jeg nervøs. Jeg var ung, ny. Folk, de kender mig ikke sådan rigtig. Kun dem, der lige rykker op, som Jonas Svend. For eksempel, altså, træne med en døj hver dag. Og Victor Fischer, Robert Skov, da han var der. Så det er jo rigtig fedt, jo. Altså, det er bare noget, man altid har drømt om, faktisk, at træne med dem fra Superligaen. Man tænker meget over, hvad man skal gøre, hvad man ikke skal gøre, faktisk, for jeg vil gerne give et godt indtryk og vise selvfølgelig selv, hvem man er stadig. At der er noget respekt, men altså, jeg vidste jo også godt selv, at det er mig, der skal tage dunken i hvert fald. Det sagde allerede bare, da jeg skulle træne med, så de unge drenge, Mads Roslev og Garde, og Jon, jeg allerede satte mig på posten. Selvfølgelig, der er forskel på at træne med U19-hold og at træne med Superliga-spillere. Men tror jeg ikke, at de er så fjolde, men det er de i hvert fald heroppe. Så Bjelland, altså. Man ved, hvordan Bjelland er. Hvad laver I nu her? Du kan godt pisse af. Hvad er det, I laver her på morgenstunden? Det er simpelthen ikke overskud. Det er simpelthen for tidligt. Kom efter 12. Fordi man er så ung, så man ved ikke, om man overhovedet kan sige noget rigtigt. Og det er jo mere erfarne, så tænker man, shit, hvad skal jeg gøre? Men jeg er mest den, der lytter og bare hører, hvad folk siger. Og så selvfølgelig, når de lærer mig at kende, og bliver også mere åben. For mig var det bare, jeg tænkte, det var bedst at lytte og prøve at tage de ting og prøve at gøre det på banen, i stedet for at snakke så meget. Yes, very, very quiet now. Very, very quiet. Yes. Ja, og det her klip er altså nærmest en perfekt overgang til det tema, vi skal i gang med, nemlig vores lille talent special, hvor vi beholder dig, Mohammed, herinde, men også samtidig skal byde velkommen til to af de største talenter, vi overhovedet har på vej i FC København lige nu, William Bøving og Victor Christiansen. We are
I vælger selv, hvor I vil sige. Så er der der med intromusik og det hele, drenge. Rigtig hjertelig velkommen til. Tak, fordi tak. I havde tid til at kigge forbi. Jeg har været ude til træning i dag. Der var knald på igen. Rigtig hjertelig velkommen til. Tak. Jeg ved, det kan være rigtig svært. Jeg kan jo godt præsentere jer. I spiller begge to i FC København, og U19 spiller stadigvæk. Man træner jo sådan nærmest fast med førsteholdet begge to. Og i stedet for, at I så skal sidde og fortælle lidt om jer selv, så havde jeg tænkt, I måske kunne fortælle lidt om den anden. Så William, kan du ikke starte med at fortælle os en lille smule om Victor? Jo, Victor har spillet i FC hele sit liv, og KB, siden han var lille, og har jo trænet med førsteholdet nu i lidt over et år. Og ja, med til træning, og så har han jo her på det sidste fået nogle kampe for førsteholdet, fordi der er nogle andre, han har været skadet, så han har fået muligheden, og han har gjort det rigtig godt, som man kan se. Og han er en super flink fyr ude for banen, og vi hygger os sammen alle sammen. Så det er super. Så kan du jo gengælde de flotte ord, Victor, måske. Hvordan vil du beskrive William både som spiller, men måske også lidt som person? Jamen, William er jo også en super flink fyr, som han selv siger om mig. som er en utrolig dygtig midtbanekreatør og hurtig på bolden og fantastisk fodboldspiller, fantastisk dreng at være sammen med, og vi hygger os altid og griner og har det sjovt. Så, Og William var kort inde på det, men din egen baggrund, han siger, du har spillet i FC og KB hele dit liv. Kan du ikke lige fortælle os, hvad er egentlig din baggrund i klubben? Nej, men jeg starter som 4-årig med at spille på Pil Allé, der hvor KB har deres miniput. Ja, Frederiksberg Have. Ja, og, ja. Så jeg har jo bare været på de hold op til, jeg tror, U11. Der bliver jeg rykket op som førsteholdet, eller som på førsteholdet, ikke? A1 hed det. Og så har jeg bare været der lige siden. Og så her det seneste halvanden år, jeg begyndt at træne mere og mere kontinuerligt med førsteholdet. Og du har også lavet en ny aftale for nylig, ja? Ja. Jeg skrev en ny aftale her i december måned. Ja. Og William, din baggrund i FC København-regi, hvordan er det? Hvor kom du oprindeligt fra? Som helt lille startede jeg i 93. Jeg spillede der i 2-3 år, og skiftede så til HIK, hvor jeg spillede der i 2 år cirka. Og så skiftede jeg så til KB dengang, og har spillet der lige siden U10, U11-tiden. Så jeg har også spillet her i mange år efterhånden. Ja. Og I går også begge to stadig i skole. Det kommer vi lidt tilbage med, hvordan man får sådan en hverdag til at hænge sammen. Mo, du har jo været igennem den her proces, som dine to sidemænd her har været igennem, netop det her med at komme op på førsteholdet lige så stille. Hvordan var den periode, hvis du selv skal huske tilbage på det, da du var igennem? Nærmest det samme som dem jo. Det er jo træne med stille og roligt og lære de andre at kende og lære måden, man spiller på, og så selvfølgelig, det er jo et helt andet niveau og tempo, som man kommer op til. Man kan få et chok, eller der er nogen, der bare falder til hurtigt, og det har de to også gjort. De er også faldet til meget hurtigt og klinger godt med de andre drenge, og de i hvert fald kommer rigtig godt op og har spillet rigtig godt de minutter, de har fået, og de tager i hvert fald de chancer, de kan få og gør det godt. Og Victor, som William lige nævnte, så er du startet ind i de seneste par kampe mod Brøndby. Du blev faktisk skiftet ind mod Vejle lige efter pausen og får så hele kampen med Brøndby og spiller senest mod Midtjylland her i søndags. Hvordan har det været for dig lige pludselig at skulle være en af dem der stod på holdkortet i startopstillingen? Det har været mega overvældende og surrealistisk og nærmest ubeskriveligt. Det har jo været noget, man har drømt om, siden man startede på Pil Allé og lige pludselig stod ind i parken og på Brøndby Stadion. Det har været mega fedt. Der mangler bare lige 30.000 til at stå og råbe ens navn også, ikke? Jo. Det må blive næste skridt. William, du har jo faktisk også fået din debut for næsten præcist et år siden i dag mod AB i pokalturneringen, ja. Som jeg husker det på udebane. Du var lige fyldt 17. Du var den femte yngste debutant nogensinde i FC København. Og mange husker dig måske også for nogle af de klip, vi kan se her, hvor du faktisk bliver skiftet ind i en kvartfinale i Europa League mod Manchester United. Det er jo også lidt, når man er 17. Hvordan husker du den oplevelse der? Jamen, det er selvfølgelig en oplevelse, jeg aldrig nogensinde vil komme til at glemme. Og det er jo en virkelig, virkelig stor kamp. I Europa League også. Ja, det var meget overvældende. Også bagefter kampen, hvor man ikke helt
ligesom har opfattet, ligesom, hvad der var sket, fordi det var så stort. Men det er jo ligesom bare at gøre energi i alt, hvad man har, og vise sig frem. Og det gik jo fint i den kamp. Ja, så det var meget, meget overvældende. Et spørgsmål, som jeg så dukker op hos mig, det er, når man så har spillet den der kamp, jeg var med selv nede på stadion og nede, det er jo ret vildt, og så skal man hjem og spille U19-kamp måske weekenden efter, eller hvordan er det at tage de der skift frem og tilbage? Der er jo selvfølgelig stor forskel for United og så til U19, men man har jo prøvet, og det er jo en kamp med førsteholdet, og man har jo prøvet det før, og ja, træne med derop, og så komme ned på U19, men der er stor forskel. Men det er ligesom noget, man egentlig bare skal vende sig til. Det er bare en fodboldkamp? Ja. Ja, ikke, men... Ja, ja, men det er ikke bare en fodboldkamp? Nej, altså, men man vender sig til det forholdsvis hurtigt. Ja. Det gør jeg i hvert fald. Men ja, der var stor forskel selvfølgelig. Victor, som vi lige snakkede om lidt før, så har I jo en travl hverdag som talenter i FC København, fordi I ikke både nogle gange træner i talentafdelingen, men I træner også med førsteholdet, og I skal også passe jeres skole ved siden af. Hvis du skal prøve at beskrive en typisk uge, hvis der findes sådan en for dig, hvordan ser din hverdag så ud? Det har været lidt skiftende i perioder. Man har trænet nogle gange med U19, nogle gange med førsteholdet, og nogle gange har det også bare været fuldt med førsteholdet. Men det har jo været, så man stod op klokken 8 og mødt ind i skole, her når vi har haft virtuel undervisning, eller mødt op på skolen, og så man taget afsted der lidt i 10 og mødt ind til træning, og så har man jo været til træning, og så har man måske nogle gange været heldig at kunne nå tilbage i skole, og andre gange har man måttet sætte sig ned og lave sine lektier for at følge op på det. Så det er en normal uge, at man lige møder ind til træning og så tilbage i skole igen. Og du går, så vidt jeg husker, i 2. G nu, ja. Ikke? Hvordan får man den der hverdag, som Victor her beskriver, til at gå op? Jeg tænker, det er, der skal noget kalenderarbejde til. Ja, en vigtig ting for mig, der fungerer rigtig godt, det er, at man ligesom har haft nogle samtaler med skolen og med klubben. Jeg har Christoffer på, som koordinerer sammen med nogle koordinatorer for Øregård, der hvor jeg går, i forhold til, hvornår jeg er fraværende i skolen, og hvornår der skal lægges nogle ekstra timer ind, fordi at man misser jo en del, når man træner med førsteholdet. Det er midt i skoletiden. Så det har i hvert fald været en vigtig ting for mig, at der ligesom har været et godt samarbejde til at hjælpe mig. Og Victor, når du så sidder og skal læse, hvad ved jeg, Sten Stensen Blækker, eller et eller andet, og får at vide, nu skal du altså også spille på søndag mod Brøndby, eller hvordan kan man også holde fokus på det? Hvordan klarer man det? Jeg har det også meget sådan, at det kan også blive for meget fodbold nogle gange, at man kan tænke for meget over det hele tiden, og så kan man begynde at blive for nervøs og tænke for meget over, hvad hvis jeg laver en fejl og så videre. Så jeg synes faktisk også, det er dejligt, at man har noget at kunne lægge tankerne væk fra og fokusere på noget andet, som Sten og Blækkelsen, eller hvad der fandt, eller det. Så ja. Jeg kan altså ikke huske, om jeg læste det i gymnasiet. Jeg vil gerne give dig ret i det. Altså, det kan være svært. Nu får man at vide, at man skal spille inden, eller starte inden på Brøndby Stadion. Så altså, det, selvfølgelig tænker man over det. Det betyder så meget for en. Men ja, som jeg selv siger, det er også nogle gange dejligt at få tankerne lidt væk. Mohammed, hvis vi vender os lidt mod fodbolddelen. For dig at se, du har været igennem nogle af de samme ting som de andre drenge her. Hvordan husker du det der skifte fra at spille ungdomsfodbold til at spille seniorfodbold? Og du kunne jo faktisk stadig spille U19-fodbold, skal man jo lige huske. Ja. Men du nærmer dig jo snart 75 kamp eller et eller andet for FC København, hvilket jo egentlig er ret vildt. Hvad husker du som de største udfordringer i det der skifte fra U19 til lige pludselig at spille fast Superliga og Europa og sådan noget? Jo, det var også selvfølgelig selv da jeg gik i skole. Jeg gør så ikke i skole mere. Men da jeg gik der gik jeg jo på efterskolen jo. Som William siger, at det er godt, man har de der gode samarbejde og gode folk, der kan snakke, så man kan få hverdagen til at hænge sammen. Og der havde jeg også selv Christoffer, som selv arbejder derude på det tidspunkt, som også hjalp meget og fik snakket med skolen og så videre, så man kunne få det til at hænge sammen. Fordi så skulle man afsted om morgenen, og så kan det blive svært at nå tilbage. Kommer man så ind til, hvor lang tid man selv bruger i klubben. Men jo, selvfølgelig, det har nærmest været det samme. Og det var vildt stort, og det er selvfølgelig også lidt underligt, at lige pludselig spiller man U19, og så bum, så er du med på førstehold, og så skal du tilbage i skolen igen, og alle snakker om det, og
alle vil snakke med en og så videre, men det er selvfølgelig, det er jo lidt underligt, men det er jo noget, man vender sig til, og det er jo rigtig fedt, jo. Det er jo noget, vi alle tre drømmer om, jo, og har drømt om, og nu kan udfølge det stille og roligt og få vores gennembrud. Og hvis man kigger på det ned på banen, så hvordan er det så at skifte fra U19-fodbold og U19-ligaen til at spille med... Når I træner i dag, så er der jo spillere, der har spillet EM og VM-slutrunder og Champions League-kampe og hvad ved jeg. Og når I skal spille på søndag i Randers, så er det 2 meter høje drenge fra Jylland, der har spist deres rugbrød i skoven. Hvordan er de store forskelle for dig at se sådan fodboldmæssigt? Personligt for mig, der er det klart tempoet og fysikken. Det er nok de to ting, der er ændret mest. Man har ikke lige de 2-3 sekunder på bolden. Når man får den, der skal man kunne forberede sig hurtigt og tænke hurtigt. Fordi de kommer på en hurtigt, meget hurtigt i hvert fald. Og fysikken, det er klart, den er jo større. Det er jo voksne mænd, man spiller mod i forhold til U19-ligaen. Så det er nok de to hovedpunkter, der for mig i hvert fald har ændret sig mest. Hvis man kigger på den mentale del, Victor, så er det jo også noget, så nu har vi snakket om det her med, at du har spillet, og det har været nogle store og vigtige kampe. Hvordan kan man bedst parkere det, at det, nu er der altså virkelig noget på spil i den her kamp? Fordi nu sidder alle og kigger, og nu er det Superliga, og nu er det Brøndby og Midtjylland osv. Hvordan har du sådan mentalt forsøgt at gribe det an? Jeg prøver egentlig bare at minde mig selv om, at det er bare fodbold. Altså, det er jo, om det er en U19-ligakamp, eller om det er en Brøndby-kamp, så er det jo stadig det samme, man skal ud og gøre. Som Bøving selv siger, det går bare lidt hurtigere. Og som du siger, der er også lidt mere på spil, men altså, det er jo stadig bare fodbold, og man har nogle gode holdkammerater, der har spillet VM-slutrunde, og ved, at sådan en ung spiller skal lige have et klap på skulderen en gang imellem. Så ja, man prøver bare og husk på, at det, man har gået og drømt om, og man skal ikke være for bange for det, fordi at det er bare fodbold. Og I er jo også sådan en gruppe, kan man sige, deroppe. Der er jer tre, som er på alder, og så har jeg jo Valdemar Lund også træner fast med Marco, Stamenic, Højlund osv. I er en gruppe, som ret fast træner med for tiden. Hvad betyder det for jer i hverdagen, at I kender hinanden i forvejen og har den relation, I har? Altså, det er dejligt. I starten kan jeg huske, at det var meget dejligt, at man havde nogen at læne sig op af. Men i takt med, at man er blevet mere fast, ikke at man er fast nu, men at i takt med, at man er begyndt at spille mere med, så får man jo også et bedre forhold og relation til de unge spillere, Mo, Joni og så videre. Så men det er dejligt, at man lige har en gruppe, man kan gå tilbage til, og som de kender en trods alt lidt bedre. Og hvad, nu nævner du Jonas Vind og Mo. Hvad kan I bruge sådan nogle spillere som dem til, som har taget samme tur som jer og er lykkedes med det? Jamen, det er klart. Altså, de kan jo komme med nogle råd. De har jo stået i den situation, som du siger selv. Så det er klart, at man kan få nogle fifs for dem, hvad de har gjort. Og hvordan ja, de ligesom har lykkes med ligesom at komme op i truppen. Jeg har fået kampe også, mange kampe efterhånden. Så det er klart, dem kan man selvfølgelig bruge godt. Og Mohammed, det her med at være vokset op i klubben, du var der jo også i mange år, inden du ligesom tog skridtet op til førsteholdet. Giver det nogle fordele i forhold til at komme ind på førsteholdet, at man ligesom har været vant til at være i klubben i forhold til, hvis det har jeg jo selvfølgelig ikke prøvet, men lad os sige et andet, som blev købt som 17-årig og skulle ind og lige pludselig træne med. Er der nogle fordele i det der med at have været i klubben i lang tid, når man skal op på førsteholdet, tror du? Ja, jeg føler bare sådan, det er sådan lidt bedre connection-agtigt, selvom man ikke, fordi man har trænet med dem fra start af, men at man har været i klubben i så lang tid, og at også selv alle trænere og alle dem, der er omkring klubben, de kender en og kan hjælpe en og kunne guide en bedre op, nu hvor de så kender en person bedre og kender til vores baggrund og så videre, så det jo, føler, det gør det lidt nemmere, specielt også når man skal op til førsteholdet, så kender de en måske lidt mere, fordi at de måske var ude at se en U19, U17-kamp, eller hvad de har set. Og så det føler jeg i hvert fald, at det har været lidt nemmere, hvis jeg bare har kommet fra Hvidovre af som U19-spiller, så bare direkte op i hvert fald. Og William, du har også fået, som vi lige nævnte, du har fået flere indhop på Superliga-holdet, allerede spiller også fast med reserveholdet, når de spiller blandt andet mod Vejle den anden dag, hvor det også blev til et fint mål. Hvad er sådan de næste skridt for dig i din udvikling omkring førsteholdet og FC København? Jamen, det er klart at få nogle flere minutter i Superliga-kampene. Man skal jo tage et skridt ad gangen, og
Jeg har jo spillet mange reserveligakampe, som du nævner, efterhånden. Så det er klart, det næste det er at se op til nogle flere minutter i Superligaen. Man skal jo udnytte de minutter, man får, og dem skal man gribe. Og så, som tiden går, så får man jo flere og flere minutter. Så det er Superligaen, jeg har sigtet efter nu i hvert fald. Ja. Og Victor, det har du jo været heldig at få en masse minutter her på det seneste. Hvad giver det ligesom dig i forhold til motivationerne og next step, så at sige? Nej, det giver en masse blod på tanden, at man får noget anerkendelse for det hårde arbejde, man lægger for dagen ud over på akademiet. Og også at de viser, at de tror på os unge spillere. Det tror jeg også, at det giver en masse blod på tanden for alle de andre, der lever over på akademiet. Men for mig har det jo været mega fedt, at Jes og Nes og Ruben vil give mig muligheden. Så ja. Og der er jo mange, der ser det her, Mohammed, du var lidt inde på det før også, men det her, så er det lige pludselig en kometkarriere, du er i gang med, fordi du får de her. Men er virkeligheden måske mere, at det er, som I beskriver, mere sådan en step-by-step-karriere? Eller hvordan ser du det? Ja, altså med mindre lidt pludselig er skader, og at de skal spille med et helt U17-hold, som Aston Villa gjorde, ikke? men ja, det er step-by-step, og man skal også huske at bevare benene på jorden, og tage det roligt, og hygge sig med sine venner, og ikke være for arrogant, og så videre. Og det var jo de nemme spørgsmål, drenge. Det var nemlig dem, jeg havde lavet. Og nu tænder jeg min computer, det er ikke, fordi jeg ikke vil høre, hvad drengen siger. Men det er for at finde dem frem, som I har haft mulighed for at stille i løbet af dagen. Og der er kommet rigtig mange. Der er mange, der synes, I er interessante og spørger mig alt muligt. Så nu hopper jeg lige ind og finder nogen her. Hvis jeg kan komme på internettet, altså. Gud, der. Der er nemlig kommet mange spørgsmål. Så jeg tager lige nogen fra Facebook, og jeg læser... bare op. Der er faktisk en, der sådan måske går lidt semikritisk til værks fra starten, Victor, til dig. Han spørger, er der noget, du savner i FCK talentafdelingen, som kunne gøre jeres udvikling endnu bedre? Altså, er der noget, der kunne skærpes omkring jeres hverdag, som du ser det? Du må godt være ærlig, det er ikke sikkert, at de ser det træt. Egentlig ikke. Altså, nu har de jo, de har jo altid haft et samarbejde med en eller anden form for skole. Førhen var det jo handelsskolen, og nu har de jo også selv startet en form for HF. Så vidt jeg forstår. Ja. Så spurgte han til, om man kunne bo på skolen eller noget. Nej, han spørger bare, hvad der kunne gøre sådan hverdagen endnu bedre, om der var inspiration og hente. Nej, jeg synes, det er vigtigt, at man stadig fortsat har en god forbindelse og en god samtale med skolerne, så det ikke bliver for hektisk og for stressende for de unge spillere. Fordi det kan være svært at håndtere, når man er 14-15 år og skulle skille ned mellem fodbold og så skole og så venner og så fester og så piger. Så det ved jeg ikke, om jeg synes, der er noget, der decideret kan skærpes. Det leder lidt over til næste spørgsmål, måske det med skolen og pigerne, som du lige nævner her. Det kommer fra Pelle, det kan du få lov at svare på. William, hvad er det største afsavn? Man hører tit om talenter, der falder fra på grund af manglende muligheder for at leve ligesom deres jævnaldrende. Har I måttet opgive noget, eller hvad er I? Hvad synes I er nogle afsavn, I lever? Jamen det er klart, vi går i gymnasiet, så er der jo mange ja, fester og arrangementer, altså sociale, ja, sociale arrangementer, man kan glip af. Fordi man skal til kamp morgenen efter, eller til morgentræning, eller hvad det kan være. Så det er klart, det er mest for mig i hvert fald, det er noget skolerelateret. Fordi det bruger jeg også tid på, men det er klart, fodbolden skal passes. Ligesom skolen, men man bliver nødt til at melde fra, i hvert fald for skolen, for mit vedkommende. Fordi at ja, træninger og kampe ligger ligesom dagen efter de her arrangementer. Så det er mest det. Så fredagsbarn, den ryger en gang imellem ude på Øregård, desværre. Hvad hedder det? Mohammed, du kan få det her spørgsmål. Det går sådan set til jer alle sammen, men nu kan du få lov at svare på det. Kommer fra Emil. Han kunne godt tænke sig at høre, om du for eksempel har haft nogle spændende tilbud fra store klubber ude i Europa. Jo, det har du garanteret. Ja, altså ja. Specielt da jeg selv lige kom op, altså, da jeg var 16, var jeg allerede sådan klubber, sådan, der var interesseret, og så fik man sendt alt muligt fra venner, som fra sociale medier, hvor der står, at der er en klub, der var købt der for 37 millioner, og en klub, der var købt der for 30 millioner, så jo, altså der har været nogen, men det er desværre blevet nej. Så er du jo heldigvis her, kan man sige. Yeah. Det her kan du få lov. Du har en god FCK-historie, så det kan være, at det her passer meget godt til dig. Det kommer fra Magnus. Han spørger, hvem er dit største idol i FCK og i udlandet? Altså en eller anden spiller. Både, det tænker jeg både kan være nuværende og tidligere, du beundrer. En FCK'er og måske en international?
Der er mange. Jeg synes, Thomas Delaney, han er en fed person. Ja. Og har en, jeg tror også, han har et godt bagland derhjemme, og virker til at være en klog og fornuftig fyr. Så ham ser jeg op til. I udlandet, der er mange at vælge med efterhånden. Messi har altid tiltalt mig rigtig meget. Fantastisk spiller. Ronaldo også, for hans hårde arbejde. Zlatan. Jeg ved ikke, om jeg kan vælge en, for at være ærlig. En kombination af dem. Ja. Jeg kan høre det omkring Thomas Delaney, så havde jeg et møde for ikke så længe siden med min kollega nede i Dortmund, hvor han også var med. Der spørger, har I flere af ham? Mm. Fordi ham kan de rigtig godt lide nede i Dortmund i hvert fald. Så det kan være, det er en meget godt forbillede at have der. Så er der et til, det er faktisk også til dig, Victor. Det kommer fra Jakob. Han spørger, hej Victor, i fankredse bliver der snakket varmt om dig i dine seneste præstationer på banen. Du virker til at være en svær mand at kyse på banen, og kan ofte spille dig fornuftigt ud af pressede situationer. Men hvad ser du selv som dine største forser og svagheder på banen? Jeg vil sige, min største svaghed er nok mit kolde højre ben. Så skal jeg helt ærligt. Forser. Jeg vil sige, min fysiske power og fremtoning på banen, det ser jeg som en af de største forser. Og mit mentale aspekt i også at kunne tage lederskab og stå til ansvar for det, jeg gør, det vil jeg også sige, er en af mine store styrker. Mohammed, så er der et spørgsmål her fra Simon, som jeg tror, du er den, der bedst kan svare på, fordi du har trods alt spillet flest Superliga-kampe i tre her. Hvilken klub er den hårdeste at møde i Superligaen? Hårdeste? Midtjylland udvang. Der har vi det ikke så godt. Der har vi det ikke så godt. Så der har vi det svært, så det må nok være den hårdeste i hvert fald. Ja. Så er der et spørgsmål, det kan du få, William, der kom fra Kasper. Han siger, hej drenge, hvor er det fedt at se jer i den hvide trøje. Hvem af jer er den største FCK-fan? Det ved jeg ikke, om man kan måle, men hvis du skulle gætte. Ej, det er svært. Oplagt at tage sig selv jo for at få lidt kredit, ikke? Men, Det er svært at sige. Jeg tror ikke, jeg kan vælge en, der er største FCK-fan her. Vi er alle sammen store FCK-fans, men det er klart, at Viggo har været i klubben længst, så det ligger nok ham mere nært, men vi er jo alle sammen FCK. Og også lidt United i hjertet. Ja, det kan jeg forstå. Så det tror jeg præcis. Nå, så er der et frækt spørgsmål her, det kan du også få, William, for det er nemlig til dig. Fra Frederik, han spørger, hvornår regner du med at forlænge? Det behøver du ikke at svare på, hvis du ikke vil. Nej, det kan jeg ikke svare på. Det kan du ikke svare på. Nej. Vi håber snart, så snart som muligt, kan svaret være. Mohammed, du bliver spurgt her af Victor, han spørger. Hvordan mener du selv, at dine forser kommer bedst i spil rent offensivt? Altså hvilken position, plads og rolle synes du passer bedst til, at dine evner kommer i spil? Kan du sige noget om det? Jo, altså i den her formation. Og så spørger han jo, det kan du lige tage bagefter. Får du nogensinde 5-star skills i FIFA? Nå. Det må vi se. I den formation, vi spiller nu, så er det klart, at min forser kommer bedst, når jeg spiller en af de tre øverste og kan, om jeg skal have bolden dybt, eller om jeg skal have bolden i fødderne og kunne sætte fart i spillet. Det er nok en af de store forser. Så kan du få et spørgsmål her. William, det er, han spørger nemlig, nu skal jeg lige se her. Nu har vi ikke så svaret lidt på sin, men du får et mere. Det kommer fra Dan. Han spørger, hvem af FC Københavns gamle spillere er din største held på banen? Og måske også udenfor, da de var aktive. Har du en, du husker særligt? Der vil jeg nok også give Victor ret. Man har jo set meget op til det længe tidligere, når man har spillet lidt i ungdomsrækkerne. Og det er klart, nu spiller han jo en stor klub, så det er jo klart, at han har været en stor spiller også i FC. Været anfører mange kampe, så det er klart en, man ligesom har set på. Så er der et hurtigt et fra Maria til alle tre. Har I en kæreste? Vil de tage den lynhurtigt? Bare ja eller nej? Eller nej, nej, ja? Eller ja? Jeg har ikke en. Du har ikke en? Ikke mere. Ikke mere? Oh, så er der jo jeg har. Du har. Victor er ude af spil, og Maria desværre, men de to andre er i spil, lyder det til. Så er der en her. Det er Henrik. Han vil gerne høre jer alle tre faktisk. Hvis I skulle vælge en udlandsk liga, når I nu engang er braget igennem og spillet 400 kampe for FCK, og det er gået rigtig godt. Hvilken liga drømmer I så om at stå i en dag? Vil du starte? Ja, jeg vil nok sige Premier League. Det er verdens bedste liga. Og der er virkelig, virkelig mange gode hold. Det er jo intense kampe, alle kampe, der spilles. Så der er masser af power i sådan nogle kampe og gode spillere. Så det er i hvert fald den liga,
jeg i hvert fald drømmer mest om at spille i. Ja, Mohamed? Jeg er mere til de varme lande, så jeg siger La Liga. Du tager La Liga? Jeg tager La Liga. Og hvad siger så går jeg lidt mere nordpå at sige den tyske liga. Du tager den tyske? Ja, det, der er jo i hvert fald sådan, på tilskuerrækkerne er der rigtig, rigtig gode traditioner i Tyskland for. Og nu hopper jeg lige over på Twitter, fordi der er nemlig også nogen, der har fået lov at stille spørgsmål. Så tager vi lige, det kan du få lov at svare på, Victor. Hvem af jer har størst anførerpotentiale? Man må godt sige sig selv. Jamen, den tager jeg. Den tager du. Godt. Er der nogen, så det kan du få, William. Er der nogen særlige af spillerne, altså af seniorspillere, der hjælper jer med at falde til i den der gruppe af mere voksne? Det er klart, de mest erfarne spillere i truppen, de er gode til at snakke med en, og man kan også selv gå hen til dem. Som Bjelland og Bøjle og Falk. Dem, som har spillet meget, det er nogle af dem, man ligesom, ja, kan få nogle fifs af. Jeg lagde mærke til mod Vejle, at der var det som om, Bøjle han nærmest havde sådan en joystick, og ville gerne bestemme, hvor du løb hen, efter han var gået. Er det en, du bruger meget i hverdagen? Ja, altså han er jo også glad for selv at blive brugt på den måde, så ja. Altså, det må man jo give ham jo. Men jeg vil faktisk også nævne en anden, og det er Marius. Ja. Som hjælper, altså specielt mig som forsvarsspiller, utrolig meget. Han er rigtig god til at give forsvarsråd, og også personlige og livsråd. Mm. Så det er altså ham, bor jeg rigtig meget. Ja. Jeg ser lige, om der er et sidste, vi kan nå. Det kan du få, Mo. Hvem har den bedste tøjstil, og hvem går mest op i Instagram? Jeg ved ikke, om det var tilfældigt, jeg tog dig at stille. Bedste tøjstil, hvis jeg ikke må sige mig selv. Det sagde jeg ikke, du ikke måtte. Ja, altså. Der er mange, mange har forskellige tøjstil, jo. Der, så bare vælge mellem jer tre, kan man ikke? Så vi alle har jo gode tøjstil, der er ikke nogen, der er dårlige. Der er i hvert fald ikke nogen her, der har dårlige tøjstil, men der er andre, der har. Og hvis du skal stikke en, der ikke er her for at gå lidt for meget op i Insta, hvem er det så? Som ikke går op i Insta. Som går for meget op i Insta? Nå, går for meget. Ja. Jeg kan godt lidt måske, men jeg vil ikke sige, at den, måske Jonas Vind også. Jonas Vind også? Ja, lige der priser han får. Jeg vil sige Jonas Vind. Jonas Vind. Apropos priser, så tusind tak for alle jeres spørgsmål. Der var nogen, vi ikke nåede at besvare, men jeg håber, vi kom sådan nogenlunde bredt omkring. Nu skal vi nemlig til det allervigtigste, og det er den store quiz, hvor vi skal have kåret en vinder. Og det foregår på den måde, vi har en tavle herovre, hvor I kan se. Der er nogle navne på. Bøjle, han er den spiller lige nu, der har flest rigtige med 7 rigtige. Og der er 10 spørgsmål. Og I skal hver især svare på alle 10. I får lige her, så skriver man sit svar ned, når jeg har læst spørgsmålet op. Så tager vi en runde, og så får man selvfølgelig point. Der er jo selvfølgelig flere, der godt kan få point i samme runde, hvis man alle har svaret rigtigt. Det siger sig selv. Men fra 1 til 10 spørgsmål, det gælder om at komme på listen derover. Lars Bo, vores direktør herinde for parken, han fører lige nu. Det kan jeg sige, det var meget sandsynlighedsberegning, der gjorde, at han fører. Han var god til sådan noget med tilskuertal og målgennemsnit og sådan nogle ting. Jeres er lidt sværere. Der er en del talentspørgsmål, der er også lidt international fodbold. Jeg håber, I er klar. Spørgsmål nummer 1, og I skriver bare jeres svar ned under snak med hinanden. KB uddeler hvert år talentprisen Graden. Mohamed, du vandt i 2018. Men hvem vandt året før, altså i 2017? Mens drengene lige tænker, så kan jeg komme en lille bonusinfo, at blandt de nuværende FCK-ledere, så har William Kvist, Jakob Næstrup og Hjalte Nørgaard faktisk tidligere vundet Granen. Ja. Har alle skrevet navn? Hvem vandt Granen i 2017? William? Jeg har skrevet Jonas Vind. Det er godt gæt. Jonas Vind. Roerslev. Det var Jonas Vind. Der er point til de. Roerslev vandt den over før Jonas Vind. Gør den ikke det? Det skal nok passe. Var det i 16 eller anden? Ja, det kan jeg ærligt talt ikke huske. Satans. Men det var jo en fræk en lige at hive op, synes jeg. Det skal du have. Næste spørgsmål. Spørgsmål nummer 2. Hvem er den yngste debutant nogensinde for FC København? Er det Mohamed Darami, Thomas Delaney, Mikkel Wolgemuth eller Kenneth Sohore? Der var altså svarmuligheder. Den yngste debutant. Er alle klar? Vi starter fra den anden ende. Sohore. Jeg skrev Mo. Så er der point herover. Det var ikke Mo. Jeg tror, du var den yngste målscorer. Ja. Lad os håbe, at det spørgsmål ikke kommer op nu. Så. Det kan jeg røbe ikke gøre.
Til gengæld, Mo, så holder vi os lidt på, måske lidt på din hjemmebane her. Du er jo nemlig den ukronede konge af FIFA i FC København, og derfor skal vi selvfølgelig også lige have et lille FIFA-spørgsmål, også i anledning af, at E-Superligaen starter igen på 6. sæson. Der er altså spillet 5 sæsoner indtil videre i E-Superligaen. Shit. Hvor mange af dem har FC København vundet? Hold da op, mand. Uden Mo på banen. Mo har vundet den eneste turnering, han har stillet op i for FC København. Den vandt han selvfølgelig. Men der er spillet 5. Hvor mange tror I, vi har vundet? Brøndby, de er gode, ikke? Ja. Til FIFA. Ja. Nu er jeg i tvivl. Ej, så må jeg... Jamen, alle må lave en fejl, jo. Så må jeg også lave en fejl. Alle har lov at lave en fejl, Jacob. Du får lov at starte. Okay. Tre. Jeg har 2. Det er 2, mand. Er det for sent, du sagde 3? Du kan ikke nå at rette det, så tænk. Du siger 3. Jeg har 3. Nå, kun lige hjem. Der fik point. Jeg tænkte nok. 1-0-0. Kom nu, Mo. Fuck det. Det er din hjemmebane, jo. Godt. Så er der spørgsmål nummer 4. Vores U17-hold fører lige nu deres liga efter 12 kampe. De har vundet 11 og spillet 1 uafgjort. Men hvor mange mål har holdet scoret i de 12 kampe i alt? Og her er der altså point til den, der bare kommer tættest på. Okay. 12 kampe, 12 kampe, 11 vundne, 1 uafgjort. Men de har scoret så mange mål, har de lavet? Altså, det er så mange mål. Spiller jeg også 6-6 mod Vejle eller sådan noget? Ja, men jeg føler, at det ikke sådan noget. Selvfølgelig sådan noget, ja, men det skal ikke. Nu skal jeg helt galt på den. Jeg vil godt give jer den hjælp. Det er rimelig mange mål, de har lavet. Det er rigtig mange. Det er lidt det der for spørgsmålet som. De har lavet rigtig mange mål. Kan det være det der? Det er svært at sige, ikke? Og det gælder om at komme tættest på. Okay. William? Jeg har sagt 57. 57, ja. 56. 56. 60. 60. Der er point til Victor. De har lavet 59 mål. Men I var tæt på alle sammen, det skal I have. Det var, I var faktisk tættere på, end jeg havde, tur drømme om. Godt. Superligaen har lige rundet 30 år. Altså eksisteret i 30 år. Til en 30 års fødselsdag. Men hvor mange af de sæsoner Superligaen har eksisteret, er FC København endt i top 3? Top 3. Det var 30 sæsoner, ikke? 30 sæsoner. Det ved jeg ikke. Det er ret mange. Det ved jeg sgu ikke. Skal vi være flink at sige tættest på igen? Ja. Altså, så er jeg flink ved jer, ikke? 30 år. Har de ikke vundet den 13 gange? Jo. 30 gange. Hvor mange gange er FCK endt i top 3? Det er en 4, den der. Hvor han er ved at gennemgå hver sæson i hovedet ud fra 97, så... Jeg ved det ikke. Det er altså fra 91 til nu. Det er jo, jeg siger, jeg ved det sgu ikke. Jeg siger bare det. 26, ja. Mo? Jeg skriver bare 20. 20, ja. 24. 24. Der er point til både Mo og William. Det er 22 gange. Vi har vundet mesterskabet 13 gange. 7 sølvmedaljer og 2 gange bronze. Lidt ærgerligt, at du lige var lidt længere fra. Jamen, det var tæt på. Og jeg skal lige opdatere point. Der var point til William, sagde jeg, og til Mo. Og 0 til Victor. Der var du uheldig, Victor. Spørgsmål nummer 6. Hvilke tre, nu går vi til Champions League, som jeg håber, I følger lidt med i. Tre spillere har rekorden for at score 16 Champions League-sæsoner i træk. De to første er selvfølgelig Messi og Ronaldo. Hvem er den tredje, der har scoret 16 sæsoner i træk i Champions League? Prøv at se, der er så mange. Det er alle jo. 16? 16 sæsoner i træk. Kan jeg lige høre spørgsmålet igen? Ja. Tre spillere har rekorden for at score i 16 Champions League-sæsoner i træk. De to første er Messi og Ronaldo, giver sig selv. Næsten. Men hvem er den tredje, der har scoret i 16 sæsoner i træk? Det er ikke Thomas Delaney. Har vi gættet alle sammen? Ja. Har du også gættet, Victor? Ja. Skal vi starte hos dig så? Jeg siger Lewandowski. Lewandowski, ja. Godt gæt. Du er også Lewandowski. Jeg har sagt Benzema. Det er fuldstændig rigtig flot, William. Point til dig. Det er godt. Karim Benzema, der er jo i øvrigt scoret i går. Ej, det er faktisk rigtig godt. Spørgsmål nummer 7. Den er... Hvad er det højeste antal mål U19-holdet har vundet med i den her sæson i ligaen? Altså, hvilket
Hvad er det højeste antal mål, U19 har vundet med i ligaen denne sæson? Ja, det er gave for jer. Er det U19-ligaen, så pokalturneringen ikke med? U19-ligaen. Jeg ved det ikke. Højeste antal mål. Yes. Det er ikke, hvor mange vi har scoret. Det var... Hvad er det højeste antal mål, I har vundet med? Jamen altså... Nej, undskyld. Største sejr. Den største sejr. Altså den største margin til modstanderen. Er det rigtigt formuleret? Ja. Så er forskellen mellem indkasseret og scoret, eller hvad? Yes. Jeg kan røbe, der er målscorer i panelet fra kamp. Så må jeg sige... ja. Men det er jo ikke noget overraskende. Skal man skrive, hvad den blev, eller? Nej, bare tallet. Altså, hvor mange mål er det højst, de har vundet med? Du må gerne skrive resultater også, hvis du kan det. Nej, det kan jeg ikke. Nå. Har I skrevet noget? Ja. Får man så ekstra point, hvis man kan resultatet? Og målscorerne og minutterne. Nej, ja. Og hvem har scoret? Max får 1 point. Men det er sejt, hvis du kan, så får du lov at svare sidst. Jeg har sagt 4-0. Ja. Hvad siger Mo? Jeg sagde med 5 mål. Ja. Jeg sagde 4. Så er der point til jer to. Og hvad var det så for en kamp? Det var mod Lyngby. Ja. Hvem scorer så? Kan du så måle med? Jeg scorede i hvert fald. Ja. Jeg scorede også. Højlund scorede også. Højlund scorede. Ali scorede på straffe. Ja, Ali scorede. Og hvem var den sidste? Var det Jakob? Haugen. Højlund. Nej, undskyld. Jakob Hård scorede simpelthen den sidste. Prøv at tage point for mig. Ja, ja. Så der var point til William og til Victor desværre Mo. Godt. Så tager vi spørgsmål nummer 8. Nu nærmer vi os afslutningen. Jeg aner ikke, hvad det står. Jeg tæller sammen lige om lidt. Hvilken tidligere FCK-spiller er Kristal Ingersson holdkammerat med i dag? Klubkammerat med i dag. Åh, det tror jeg godt, jeg ved, mand. Det anede jeg ikke, men det er et godt spørgsmål. Klubkammerat i dag. Han spiller det der Vikingfur eller sådan noget, er det ikke? Det er, han spiller i en klub, der hedder Vikingur Reykjavik. Jeg ved ikke, om det er samme. Men hvem, der har spillet i FC København engang, er han holdkammerat med? Klubkammerat. Det aner jeg ikke. Jeg ville se lige så blank ud, som jeg er. Jeg er ikke sikker, jo. Men jeg føler, Mo har kommet med et svar. Skal vi have 5 sekunder mere? Ja, jeg har ikke noget bud. Det er pas. Og du siger også pas, Victor. Der har du Brandur. Du siger Brandur? Det er ikke rigtigt. Ja, det er godt kæft, men det... Er det Billmann? Nej, det er ikke nogen af dem, der har 0 point. Det er simpelthen Sølvi Ottesen. Jeg vil aldrig kæmpe. Jeg tror, det var Billmann. Det er jo måske overraskende for nogen Sølvi spiller endnu, kan man sige. Godt. Spørgsmål nummer 9. Hvor mange Superliga-kampe har I tre spillet tilsammen i år, altså i foråret 2021 indtil nu? Tilsammen, hvor mange kampe har I spillet? Og I altså bare skiftet ind, det behøver ikke være en hel kamp. Okay. Jeg har spillet... Du skal ikke, hjælpe mig at sige noget nu. Nej, jeg siger bare, jeg har spillet i mit hoved. Ja. Nå. Ej, jeg ved ikke om... Hvor mange runder? Det er 21 runder, vi har spillet, ikke? Nej, det er kun i 2021. Nå, kun i 2021. Så det er på den her side af nytår. Okay, det ved jeg ikke. Hvor vi jo har spillet... Hvor mange runder? Ja. 4? 5? Det må jeg bare vide. Torgel, hjælp mig lige. Kom nu, Torgel. Det er der ingen, der ved. Vi har spillet i Aalborg, vi har spillet i... Det kan jeg sgu da heller ikke huske. Brøndby, Midtjylland, AGF... Sønderjysk. 5. Og Sønderjysk, var det 21? 5 kampe i alt. Ja, sådan det tror jeg lige til. Sønderjysk er ikke 21. Er det ikke? Med alle de der straffesparker? Jo, det er, mand. Jo, vi fik en masse straffesparker. Sønderjysk i parken. Det var lige at tænke på din debut. Ja. Sønderjysk i parken. Er det tættest på, eller er det... Nej, det skal være lige på det her. Det kan I godt. Okay. Det kan I godt. Ja. Har I skrevet tal alle sammen? Ja. Godt. Hvad har William for? 4. 4. Mo? Jeg tæller lige hurtigt. Du tæller stadig. Skal vi tage dig med? Jeg siger 8. 8. Nej, det er jo ikke rigtigt så. Okay. Altså, vi har 4 til sammen. Jeg siger 9. Det er spot on. Tillykke til Mo. Point til dig. Ja, fordi... Sidste spørgsmål. I den her berømte kamp mod Manchester United i kvartfinalen i Europa League i august 2020, hvem begik da straffespark for os?
Og ødelagde dermed jo din europæiske debut. Ja. Fuldstændigt. Det er hvem, der begik straffet. Hvem det fra os, der lavede straffet? Ja. Hvis I kan, hvem de lavede det på, tæller det selvfølgelig også lidt bonus. Gør det? Nej, det gør det ikke. Vil du svare først? Pis, man. Blev lige glad der. Bjelland på Martial. Var det bonus? Det var ret godt. Jeg har også skrevet Bjelland. Det er du så også nu. Ja. I havde alle sammen skrevet. Jeg skrev også for Martial. Stærkt. Tillykke. Flot. Der var point til alle. 1-1-1. Så skal jeg lige tælle. Hvem tror I selv har vundet? Til, Jeg ved det ikke. Du har også været rigtig ved rang, ikke? Hvad? Det var også sådan, når mor har været to omgange. Jamen, jeg har aldrig, det første gang, jeg med det. Der var ikke quiz, der han var med. Nå. 6 til William. Så tæller vi lige Mo. 1, 2, 3. Mo, dårlig anden halvleg. 4, 5 til Mo. Det er ikke så god. 1, 2, dårlig første halvleg. 3. 4. Sådan der. Tillykke, William. Du er altså dagens vinder med 6 point ud af de 10 mulige. 5 til Mo og 4 til Victor. Drenge, tusind tak for jeres besøg herinde i dag. Vi glæder os til at se meget mere til jer ude på banen. Forhåbentlig allerede på søndag oppe i Randers. Tusind tak for jeres tid og jeres besøg. Og held og lykke med det hele. Vi håber at have jer i mange år nu. Tusind tak til alle jer, der sad og så med derhjemme. Det var hyggeligt. Vi glæder os til næste gang. Vi ses.